Det her æg her, det er ikke godt nok, fordi at det er lidt for stort. Og det her æg her, det er også lidt for stort. Det her æg, det er sådan lidt misfarvet og har nogle små knopper heroppe for oven. Så det er heller ikke godt nok. Det her æg her, det er fuldstændig plettet. Det ser helt mærkeligt ud, så det er i hvert fald heller ikke godt nok. Og det her æg her, det er alt for stort, og det har også sådan en nubret overflade. Det her æg, det er også helt nubret op for oven. Sådan nogle små mærkelige prikker. Så det er heller ikke godt nok. Og det her æg her, det er også nubret. Det her æg her, det har nærmest en lille hætte på, en misfarvning af en art, og så nogle knopper op for oven. Så lidt pigmentfejl. Det her, det har også sådan nogle små knopper ovenpå. Det her æg, der er det samme igen. Små knopper, ro overflader. Det her æg her, det er alt for stort. Det dur ikke. Og det her æg her, det er alt for lille. Og det her, det er også alt for lille. Og det er det her også, og det har også lidt sådan en kegleform. Det går heller ikke. Det her æg her, det er også alt for lille. Og det her æg her, det er også for lille. Og det her, det har også lidt en mærkelig form. Det er også sådan, ligesom lidt for aflangt. Og så lidt for lille. Og det har det her også, og det har også de små knopper. Og så er det for lille. Det her æg, det er for stort. Og så har det også nogle mærkelige knopper nede i bunden og sådan en lille misfarvning. Det dur slet ikke. Det her, det er sådan helt hvidt, nubret, ro overflade. Og det her æg her, for først er det lidt beskidt, og så er det nubret, og også lidt en mærkelig farve i forhold til de andre. Og det er for lille det her. Lidt ro overflade også. Og det her, det er også alt for lille. Og sådan lidt kegleformet. Det her æg her, det er alt for stort. Og det her æg her, det er altså også for stort. Og det er det her også, det er alt for stort, og så er det rundt, og det er sådan slet ikke godt nok. Og
det her, det er for lille. Nej, hvad er der med det? Det er måske bare ikke lige den rigtige form. Det her, det er for stort. Og også en helt forkert form. Det er overhovedet ikke sådan, som det ikke skal være. Det her, det er ellers meget pænt form, men det er altså stadigvæk lige lidt for stort. Og det samme gælder sådan set det her, det er også alt for stort og sådan lidt deform pæreform.